Nå, nu står du i øvelse 1. Og den skal være lidt kortere snoren. Bare en my. Det er ikke meget. Og så du står. Yes. Det er øvelse 1. Og din hånd må ikke gå ud. Hvis hun altså hvis der kommer en anden hund, eller hun far ud, så må den ikke gå ud fra siden. Eller, ja, og det må hun gerne, så kan du hende bare mere snor. Og hvis hun rejser sig meget mere, eller lige en my mere. Ja, sådan der. Og så stiller du bare hen ved siden af hendes skulder. Ja, lige præcis. Hvis der kom en anden hund, så, skulle du bare gøre den kortere. Mm. Og din hånd må ikke gå ud sådan. Den skal være i det samme tryk. Den du har snoren i. Ja. Den skal være i det samme tryk hele tiden. Fordi hvis hun kommer ud i tryk, ja, så er det jo ikke rart, men det skal være rart at sætte sig ved siden af dig. Mm. Godt. Det er øvelse 1. Og kom der en anden hund, så det værste, du kunne gøre, det er at stå og stige ned på hunden. Hunden kan mærke det, og det sender nogle energier ned i hunden, og det giver signal forvirring. Så man skal faktisk lære at stå og kigge lige der. Fordi så kan du se hunden uden at kigge på den. Ja. Øvelse 2. Så stiller du dig på snoren foran hunden. Yes, så kan du lige hive hende op, så du ikke skal bugte alt for meget. Så klikker du. Ja, lige præcis. Og så stiller du lidt. Ja, lige præcis. Så laver du takket. Og husk hurtig bevægelse. Og rigtigt. Yes. Og så lige en godhed. Rigtig flot. Hov, den tabte hun. Og noget jeg også lige vil sige, og jeg kan godt forstå, at man får lyst til det, når man træner. Ja. Og man får lyst til, når de gør det godt, og nuller dem og nusler dem og sådan noget, men så kan du godt ryge lidt ud af træningen. Ja, okay. Så når vi er helt færdige med at træne, så nusser vi og gør alt det, vi skal. Men altså, hun er jo lang i sine faser, vil jeg lige sige. Men det er kun lige, når I kommer hjem, at I viser det samme billede, og så kan I også lige nusse ved ørerne og sådan noget. Men hvis man nu går ned og nusser på kroppen og sådan ting, så er det, man hurtigt kan komme ud af træningen, ikke? Så hiver du hende op igen, og så er det øvelse 3, kontakt. Og det er... Nej, det behøver du ikke, det kan godt, altså. Så tager du lige godbidden fra næsen ud.